Hej og velkommen til Godsets Køkken. Jeg er utrolig glad for, at du netop lige nu ser med. I dag vil jeg forære noget, som alle elsker. En opskrift på en sund og lækker pizza, som du kan spise med god samvittighed. Jeg vil starte med at lave bunden, og bagefter jamen, så skal vi have fyld ovenpå. Men der må man selv bestemme, hvad man vil have ovenpå. Men til at lave bunden, der skal vi bruge hvidkål. Vi skal bruge kikærtemel, fordi i kikærtemel så er der fyld med noget protein. Så skal vi bruge æg. Og så skal vi bruge noget, der hedder husfiber og lidt salt. That's it. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang. Er I klar derude? For at lave den her bund, det er super, super enkelt. Vi skal jo bare tage vores hvidkål, og så skal vi hakke dem. Og bagefter, så tilføjer vi alle de andre ingredienser. Så tager vi vores tre æg. Så tager jeg her min kikærtemel. Bare ned. Min husfiber. Og så salt. Man kan jo også godt tilføje nogle andre krydderier, hvis man gerne vil det. Og det skal bare smøres på en pande nu. Nu skal den bare ind i ovnen i 25 minutter på 220 grader. Den skal være helt gennemstegt, og så må den gerne være lidt sprød. Det er meget vigtigt, den er sprød. Når den så har bagt færdig, så tager vi den ud, så tilføjer de ting, vi vil have ovenpå, og så ind i ovnen igen i cirka 10 minutter. Og så har vi altså en super lækker sund pizza. Så skal vi altså have bunden ud af ovnen, og jeg kan godt fortælle jer, den ser så sprød ud. Prøv at se, mine damer og herrer. Så starter vi med at tage vores tomatpuré. Man kan jo tilføje, hvad man vil på den her pizza jo. Så tager jeg her min pepperoni. Og så skal vores lækker pizza bare ind i ovnen. Og bagefter så tilføjer vi altså friske tomater og noget lækker mozzarella og noget basilikum. Mine damer og herrer, er I klar til at se den her vidunderlig lækker hvidkål pepperoni pizza? Oh my god. Prøv at se, mine damer og herrer. Oh my god. Oh my god. Er vi klar til at smage? Mine damer og herrer, det smager fabulous. Husk, hvis du gerne vil have mere inspiration til en sundere livsstil, så ind på min hjemmeside, udfyld kontaktformular og hør nærmere om mine forløb. Tak for det så meget. Hold nu kæft, hvor smagte godt det her, Lukas.